Det kan vi skal snakke. Kan ikke besvare dit opkald lige nu. Læg en besked efter tonen. Far, hvor fanden blev du af? Stod og ventede på dig 20 minutter. Og det er frostvejr for fanden. Ikke nu, Louis. Nå. Tak for lort. Penge. Ja, hallo? I gården? Ja, jeg kommer nu. Ja, okay. Hej. Så. Har du med? Ja. Hvad er det for noget? Marokkansk til marihuana. Er det godt? Ja, Har du prøvet det? Ja, det er fint. Så ordentligt ud. Får vild følelse. 2 lapper. Ses, ikke? Gør vi. Penge for SU. Gjort det længe, det glemt nu. Fuck industrien og vær kendt. Nu gør det til gaden og ghetto. Stadig gadeplan, hvorfor skulle jeg være andet? Og det vil jeg være til den dag jeg bliver knaldet. De andre de sælger der sjæl, de forbandet. Det er derfor jeg kun holder mig til min sandhed. Skud episoder, skud på dine råder. Mennesker har glemt det, det Hvorfor kommer du for sent? Okay. Hey, Louis, må jeg lige snakke med dig? Men Louis, hvordan går det egentlig derhjemme? Jamen derhjemme, det går meget godt. Altså, jeg var i Tivoli i forgårs med min far. Sådan. Det er meget godt. Der er ikke nogen problemer sådan rigtigt, synes jeg. Men det er mere fordi, at du er kommet meget for sent de sidste par uger. Og virker meget træt og ikke så deltagende og sådan noget. Altså mit vækkeur, det har ikke rigtig ringet, og så har jeg ikke fået købt et nyt vækkeur. Okay. Så er jeg vågnet meget sent og sådan noget. Men jeg har ikke set dine forældre til de sidste 3-4 skolehjemsamtaler. Hvordan kan det være? Vil de ikke være med, eller hvad? Altså, min mor hun bor jo i Urbanplanen, så hun kan ikke rigtig komme og sådan noget. Jeg snakker ikke så meget med hende. Okay, hvad så med din far? Jeg tror, min far han er ikke så tit på intra, fordi vores computer er nede her for tiden. Så han kan ikke
rigtig se dem. Mm. Altså, beskederne. Mm. Altså, nogle gange så glemmer jeg at sige det. Så. Okay, Louis, jeg spørger også bare, fordi jeg lige er lidt bekymret. Ikke? Men altså, du må jo sige til, hvis der er nogle problemer, vi skal snakke om. Ikke? Eller Jo, selvfølgelig. hvis der er et eller andet. Men det går godt, synes jeg. Så. Godt. Men jeg skal nok komme, så sker noget. Ja. Så siger jeg. Hvor fanden bliver du af? Hvor fanden er du? Prøv igen. Undskyld, døren så stod åben. Døren er åben. Ej, Louis, for delen. Så lad være med bare at sige, lige med det samme. Ja. Ja, altså, jeg filmer. Jamen, hvad fuck var det, jeg skal sige?